Ah, der skete det. Oh, nej, du fik boost! Du er to mig, din grrrr! Nej, det var fucking tæt på at gå galt på mig igen. Men jeg ramte dig ikke! Nej, jeg gjorde ikke! Nej, jeg... ikke med mig! What? Overhovedet ikke med mig. Oh no. Oh nej. Stop. Nej. Hvorfor laver de ikke ramperne længere, så man faktisk kan booste ud af dem? Oh no. Jeg er i hvert fald på en sidste plads, men hvad laver jeg? Overhovedet ikke, jeg var ikke i nærheden af dig, var mig. Jeg var ikke i nærheden af dig. Jeg var ikke i nærheden af dig. Lige pludselig begynder en bil at dreje. Tobias, jeg har recordet det her. Bare rolig, jeg har recordet det her. Jeg uploader det.